Shall we, Paul? Hi, hi. Og god eftermiddag. God eftermiddag. Det er første gang, vi prøver det her. Livestream. Ja. Alt kan gå galt, og vi er så heldige, at vi har fået min kone til at sidde lige ved siden af. Og, som supporter. Som support, hvis der er nogle kabler, der lige skal omtrækkes. Ja. Men vi glæder os helt vildt til at spille lidt for jer. Hvis det nu er sådan, at I har nogle spørgsmål til en eller anden ting, det kunne for eksempel være, hvor meget hår Simon han har på sit ryg, så kan I prøve at skrive dem. Det kan ske, Mette, hun kan fange dem over på hendes telefon, så jeg kan også give, hun sidder og synger lidt med. Ja. Men vi vil spille lidt sang for jer. Håber I nyder det, lige så meget som vi gør. Hvad vil I starte med at spille? Skal vi starte med Daughter of Jonah? Daughter of Jonah. To the start you've been waiting for, in a dream that never fades away. And 'cause you break time and you reach for the sun. Sådan. Der er nogen, der spørger, hvad I sender fra. Det er da fra Hukum. Nej, det er fra Hukum.
Det er fra Thomas og Mattes Loft. Ja. Det er et meget hyggeligt sted. Hvor vi faktisk indspiller en masse op, og Thomas han har et lydstudie. Ja. Og det er egentlig her, vi laver rigtig mange ting. Ja. Og man kan sige, det er også her, vi går og fifler med noget af vores, vores plade. Det har været sådan i den her tid, hvor der er corona lige nu her, så har vi jo ikke mødt det så tit, så jeg har tit siddet mange aftener heroppe alene og indspillet bas, og ja, det er jo det, man gør, når det er på afstand, og vi ikke må være sammen alle sammen hele tiden. Så sidder man og arbejder lidt hjemmefra. Så det er heroppe, det sker. Det er her, det sker. Ja. Og det er meget hyggeligt. Og vi har fået lys i klaveret til dagens anledning. Jeg synes selv, det er ret flot. Ja. Skal vi spille med? Ja, lad os gøre det. Skal vi spille Monster? Ja, lad os prøve det. Så skal jeg lige have mig. Altså, man må sige, mange af de her sange har vi jo faktisk ikke spillet sammen bare dig og mig. Nej. Det er jo lige i dag, vi lige prøvede at vælge lidt, hvad vi skulle spille igennem. Ja. Men det bliver, som det bliver. Det bliver, som det bliver. Tell me about when you were young, when dragons would fly close to the sun. Sing me a song, the one about God looking down on us. Slut. Altså,
der er flere, der sådan er interesseret i at spørge, om I kunne komme i tanke om at spille ud i Nationalparken igen. Ja. Ja. Man kan sige, til dem, der ikke lige ved, hvorfor vi får det spørgsmål, så er det faktisk fordi, at den allerførste koncert, vi lavede, altså mig og Simon brugte et år på at skrive en masse sange, inden vi egentlig begyndte at finde musikere til det. Mm-hmm. Og da vi så havde de her sange, tog vi til Thy, ikke Thy lejren, men en lejr, og hvor vi brugte fire dage på at spille de her sange igennem, og fandt ud af, at det var dem, vi skulle spille sammen med. Den første koncert, vi valgte at stille på benene, det var så ude i det fri, ude i Nationalparken. Ja, ude i klitterne med vores bøger, hvor vi havde slæbt og bygget vores egen scene af paller og alt muligt ned i sådan en gryde, en fordybning ja. Med havet som baggrund. Og det var ligesom sådan, vi syntes, at det hele det skulle starte. Ja, lidt vild start. Ja, vi gik ind til klokken. Altså, vi startede om morgenen med at køre paller derned. Ja. Og vi kan roligt sige, at da lydfirmaet kom, og de fandt ud af, at alt gear, det skulle slæbes 300 meter over en klitte, ja. Og så stilles op dernede. De gav fuldstændig op. Jamen, de stilles op i den der lastbil, og så... Ja. Det blev ikke. Nej. Og så gik vi i gang. Det må vi selv gøre. Det var godt, vi havde far til at hjælpe. Ja. Men... vi da gøre på et eller andet tidspunkt igen. Selvfølgelig skal vi gøre det. Ja. Det var sådan en skør idé, der kom som den allerførste. Og den filmede vi nemlig i den koncert. Vi satte ind med alle sejl og fik filmet det hele. Og så var der ligesom sådan lagt et rigtig godt pres på, at den første koncert, den skulle man spille godt. Jeg kan huske, Thor, han øvede, Thor, vores trommeslager, en af trommeslagerne, han øvede, var det en dag før eller to dage før? Ja. Og det var første gang, han ligesom prøvede at få øvet op til den koncert. Ja, det er fint en gang imellem her, der blev taget nogle hurtige beslutninger, kan man sige. Jeg tror simpelthen med at komme helt fra Sjælland af. Ja, jeg ved ikke, om I kan høre med det i det, men hun siger, at de tror med at komme helt fra Sjælland, hvis vi gør det ikke. Altså, selvfølgelig, det der med at spille i Thy, og især den der nationalparkkoncert, det er jo bare det der hav og de klitter, hvor vi har været så forpulet meget, da vi var små. Så selvfølgelig kommer det på et eller andet tidspunkt. Ja. Men nu er der lige en plade, der skal laves helt færdig. Som vi er ved at være rigtig tæt på, faktisk. Ja. Som udkommer til efteråret. Hvis alt går godt. Ja, så har vi det med. Spille et nummer fra den plade. Det er nemlig Okay. Jamen, nu skal vi lige prøve at spille noget fra den plade. Det må jo nok være den nye single. Ja, det er Honey. Honey. Okay. Det... Jeg er svært om at spille to instrumenter. Men vi ved, vi kan. We ved, vi kan. Det har mor og far sagt, så går det nok også. Er du klar? Ja. Skal vi prøve? Ja.
not me, it's not you, but I'll need someone who knows all my secrets. Hold me when I really need it. Someone who laughs when I'm stupid and knows all we've got is elusive. Someone to dance with for hours. Wish we could stay here forever. Someone to give me a reason. Someone, oh someone to call my honey. Oh, to call my honey. Someone to dance with for hours. Wish we could stay here forever. Someone to give me a reason. Someone, oh someone to call my. Someone to dance with for hours. Wish we could stay here forever. Someone to give me a reason. Someone, oh someone who calls me. Ja. Altså, i hvert fald hyggeligt også af dig, Mette. Jamen tak. Ja. Jeg har også glædet mig rigtig meget. Mange, der skriver, de har glædet sig. Sådan. Altså, man kan godt mærke, at det første gang, man prøver sådan noget her, hvor det er, altså det der med at kigge ind i sådan en skærm, ja. Altså det er veldig hyggeligt, og vi håber, I hygger jer derude. Men det er lidt underligt. Ja, det er lidt specielt. Det skal man lige vente sig til. Der er faktisk nogen, der spørger, om jeg kan komme i tanke om at gøre det igen. Ja, det kommer an på, men det er gået godt. Jeg synes jo indtil videre, der er det gået fint. Pinlig. Nej, men det er jo noget, man skal vende sig til, kan man sige. Ja, det skal man. Men må ikke. Må ikke. Jeg kan være, at vi skal have nogle flere med næste gang. Ja. Nogle flere musikere. Ja, det kan være. Ja. Men er der ellers nogle spørgsmål med det? Ja, men der er både spørgsmål og ønsker. Hvad vil I helst have? Spørgsmål og ønsker? Spørgsmål. Jamen, så er der nu en, der kunne tænke sig at vide, hvor I får jeres inspiration fra til teksterne. Ja, altså alle vores sange indtil videre handler om noget eller nogen tæt på os. Altså det er egentlig sådan meget, meget det er dejligt for os at have, når vi skriver en sang, og så kunne hænge det op på en eller anden person. Eller et sted. Eller et sted, ja. Jeg tror, det for mig som synger, der kan man sige, det er helt vildt vigtigt med de billeder, ja. Man kan se, når man skal sige noget. Så, der, så vores inspiration kommer fra vores liv, og så skriver vi jo sammen. Så det skal jo være nogle ting, som er i vores begges liv. Ja, det er i hvert fald ret vigtigt. Og der kan man sige, der har vi jo lidt en fordel ved, at vi er brødre og har oplevet noget af det samme. Selvom der er 9 år imellem os, så kan jeg jo fortælle Simon om nogle ting, inden han blev født. Der er du, eller nej? Simon, han er sådan, at han kan ikke huske noget, før han var 13 år. Jeg tror, det er 15. 15. men det er i hvert fald, når en sang, den starter, så kan det muligvis være en idé til et emne, vi skal skrive. Men ellers, hvis der er nogle melodier, så har vi tit sådan nogle banker af forskellige emner, som vi har gået og kredst om og snakket om. For eksempel med honeysangen her. Hvor svært det kan være at få det hele til at rende rundt. Som Ja, det er jo det. Og ja, mange af tingene bliver jo snakket igennem fuldstændig vildt. Altså, det er jo sådan en tekst som honey. Har jo været, altså der har været så mange forskellige veje, den egentlig har gået, fordi at vi brainstormer igennem samtaler. Ja, og så kan man sige, at vi har skrevet også meget sammen med vores, især den her plade med vores keeperspiller, Jon, som bor oppe i Thy nu. Måske sidder du og ser med, Jon. Måske går du ud og lægger et mursten. Det er jo i de her tider, der skal man lave alt muligt andet, ja, for at få det hele til at løbe rundt. Men Der er det også mega fedt for mig og Simon, og altså, der er også andre i bandet, der hjælper til. Man kan have nogle sparringspartner, når at vi lige centrerer det lidt for meget om to brødre. Ja. At der lige er nogen, der kan se det udefra. Det er jo det, man bruger producer og sine gode venner til. Ja. Vi kan stikke en finger i jorden. Mm.
Så det er sådan set der, vi får inspirationen. Ja. Det er faktisk lidt svært at følge med, kan jeg sige, fordi der bliver skrevet... ja, men det er super flot. Der er nogen, der spørger, det er mega sødt, om der kommer dameudgaver af t-shirtsene. Men er det ikke dameudgaver? Altså, jeg mener jo, det vil jeg også mene. Altså, hver gang jeg hopper i en t-shirt, så bliver den spændt så meget ud, at alle de vil tro, det er til dame-model. Ikke fordi, at damer, de er tykke. Nej, det er ikke det. Nej, altså lige nu, der er de jo sådan nogle, unisex-modeller, som jo egentlig burde passe til begge ting. Men det er klart, at der er jo tit nogle former, som man godt kunne tage lidt højde for. Jeg synes, de passer mig rigtig flot. Altså, Mette, hun kan godt lide at gå i dem. Ja, ja. Og man kan sige til børn, der er det også rigtig, rigtig god med sådan XXXL som natkjole. Ja, det kunne man også vælge. Ja. Men altså, man kan sige, når vi laver det af Simons... Simons Mette. Alle i det her foretagendes koner hedder Mette. Ja, det er sådan en. Ja, men Simons Mette er designer og har hjulpet med, eller har lavet de nye t-shirt nu her. Ja. Og det er jo sådan, at når vi får en eller anden idé... Så går vi lige så stille til, det er nok til familiefester og sådan noget, hvor vi går og snakker om, hvad kunne være sjovt at lave næste gang. Mm. Og selvfølgelig kan jeg godt forstå det irriterende, at der ikke lige er en damemodel. Men må ikke det kommer på et tidspunkt. Må ikke det kommer. Må ikke. Ja. Jeg har foreslået, at vi skal lave en i pink, men de andre de er ikke med på. Nej. Det er bare fordi, så vil jeg have en par underbukser, der også var i pink. Jeg vil også lige godt få afsluttet den der med merch, fordi okay. Nogen ønsker en større t-shirt til en rigtig mand. Jeg synes jo, vi har en. Er det Bambi, der skriver? Nej, det er i hvert fald... altså, jeg vil sige det der med... Vi har jo fire... Det højeste, vi har, det er jo 4XL. Ja. Men det kan jeg godt se, det er måske lige... Det er ikke en rigtig mand. Det er ikke en rigtig mand. Det er ikke en rigtig mand. Altså, jeg har aldrig oplevet større end 4XL. Men det er selvfølgelig ikke i alle modeller, vi har det. Nej. Nej. Det er rigtigt. Nej. Altså, vi gør, hvad vi kan. Med kasketter. Men altså, nu kan I få to lytterønsker at vælge mellem, hvis det er... Og så kan I jo også vælge at sige nej. Ja, det kan godt være. Altså, vi er jo lidt begrænset. Det kommer an på, om de vælger en af dem, vi har snakket om. I'm King eller Entangled Strings? Hun ikke også. Altså, vil du turde kaste ud af Entangled Strings? Vi har før lavet den. Det er det kunne gå galt. Det er rigtigt nok. Ja. Nu skal jeg lige se, det er mol. Det er mol, ja. Det kan godt være, at vi bare lige skal tage noget af den. Det har vi egentlig oplevet. Godt. Okay, skal vi prøve? Ja. Det er også lang tid siden, vi har spillet den, Simon. Jamen, det er, jeg vil sige, det er flere år. Fire down below, as you're walking without hope. Sparkles in the air of desire, bruises from the past seem to heal themselves at last. Sparkles in the air of desire. Starting with the lake.
alligevel et stykke væk, faktisk. Det er sjovt, det der anden vers. Sådan er det altså en gang imellem. Ja, sådan er det. Så det er da ikke noget ved. Jo, flot. Der er der flere ønsker. Ja, lad os høre. Er der spørgsmål? Nu er der tre at vælge med. Okay. Og tre sange. Kunne der være en chance? Ja. In the Middle of Nowhere, eller Dandelion, eller Song by the Sea. Ghost, det var helt fint. Eller Daughter of Jonah, men har ikke spillet den? Den har vi spillet. Mm. Der skal vi lige spole lidt tilbage. Der har vi spillet. Der er flere, der stemmer på Ghost. Jamen lad os da prøve. Kan vi tage mig ikke det? Jeg tror simpelthen, der bliver nødt til at have akustisk guitar. Ja, det kan du da prøve. Jamen. Det sker der ikke noget med. Skal vi prøve? Okay. Ja. Ja. Det er altid sådan, altså live. Når en guitar den er stemt så langt ned, så er det spændende, om det bliver ved med. Det bliver ved med at stemme. Så hakker det ikke derude med dem, eller hvad? Hør det bare med det. Okay. Fedt, mand. Nu skal vi lige se, så det hun siger. Okay. Skal vi prøve? Ja.
can be, trust me, that she relies on you. Relies on you. And I rely on that I try. Hvem er det egentlig, I synger om i Ghost? Er det en, som nyder at se, at have sex? Oh. Ja, jo, ja. Eller hvad handler den der tekst Ghost egentlig om? Hvad kan man sige? Den handler lidt om en spaltet person. Kan man ja, jeg sige. Tror, er det ikke næsten det, der, vi skal stoppe? Det er næsten der, vi stopper. Ja. Man kan sige, der er nogle sange, der kan være svært sådan, altså det er jo dejligt, når folk de kan, vi har jo tit prøvet, at folk de får noget helt andet ud af nogle af de sange, vi skriver, og det, vi synes egentlig ikke, det er, fordi det er dårlige tekster, men det er ret fedt, ligesom når man lytter til Bon Iver, man kan danse sin egen billede ja, af en sang. Ja. Og sådan har vi det nok også med Ghost, at den behøves vi ikke sådan lige at udlevere. Nej. Alt for meget. Den betyder meget for os. Ja. Og håber folk, de kan bruge den til noget. Ja. Det er ikke Ghost-teksten, der har en hemmelighedsfuld baggrund. Det må man sige, det bliver den ved med at have. Ja, så. Det bliver den så ved med at have. Ja. Og så er der faktisk en opfordring til, om I kunne have lyst til at give en kort beskrivelse eller historie om hver sang, I spiller. Sådan lige kort. Jamen altså, vi kan jo snakke om den næste. Og hvad er det? Once You Love. Nå ja. Skal vi ikke spille det? Jo. Det handler jo egentlig bare om, at alle skal dø. Og jamen, det gør det jo. Det handler om, hvordan vi skal dø. Og at det er ligesom, det er den svære del af livet, det er jo, at man ved, så snart man får kærlighed til noget, så ved man, at man skal miste det på et tidspunkt. Ja. Jamen, det er godt sagt. Det var godt sagt. Det er sygt godt sagt. Der er også opfordring til, at du taler lidt højere, når du taler. At jeg taler lidt højere, jamen jeg gør alt, hvad jeg kan. Men tror jeg ikke, vi skal slutte af med det? Jo, og så sige, det var det. Men mindre der lige er det sidste spørgsmål, Mette. Ja, det var der faktisk, men nu kan jeg ikke... Altså, vi kunne jo blive ved i timer her, jamen, men jeg har fået at vide af Mette, at jeg skal ned og skrælle kartofler. Ja. Så det er jo bare simpelthen så ærgerligt, at jeg står for aftensmad i aften. Over, ja, og sådan er det. Jeg tror nok, det er flødekartofler. Ja. Så det bliver rigtig lækkert. Det er også noget, vi har i hvert fald hygget os her. Ja, vi har så. Og tak, fordi I så med, til dem, der nu så med. Nu fik vi prøvet det for første gang. Ja. Sindssygt mærkeligt at tale ind i det kamera der. Ja. Men hvor er det bare dejligt, hvis I får noget ud af det. Ja, lige præcis. Ja. Hvad siger du med det? Er der flere spørgsmål? Nej, opfordringer. Og altså ønsker. Det er det. Og et ønske om, at jeg vil give jer en kram om. Det kan jeg godt være efter, vi er jo i husstand. Ja, det er nemlig smart. Det er jo det. Hun er fyldt med corona. Men vi er sammen. Hvad hedder det? Tak, fordi I så med. Ja. Lad os kalde det her Jonah Blacksmith Livestream Volume 1. Ja. Nu har vi fået testet det af. Vi er ikke døde af. Nej. Det gik. Ja, altså, vi er på spørgsmål, der skal lige have lavet en opfordring. Ring efter en pizza. Nå ja. Oh, ja, det er rigtigt. Ja. Altså, hvis I vidste, hvad vi har bestukket alle unger med hernede, for at de skulle være stille. Altså, det er ikke det af apps, de har fået lov til. Nej. Nu skal jeg ned på Roblox, og ellers bare trykke 100 kroner og hente nye kameler, de kan ride på, eller hvad nu det er. Det er det. Du siger once you love. Tak, og have en god dag alle sammen. Ja. Yeah.
made of loosen. Once you love, the fear tears you apart. And in the night time I watch you go into a dream that no one knows. You know you can't lift this stone. You know how it feels. The hard part is letting go. But some say by love life is real. Sammen. Hej hej. Ja, tak til Mette. Ja, tak til Mette.